God aften. Som Morten Albæk, han sagde til mig, da vi vaklede heroppe, eller jeg gjorde i hvert fald, så sagde han, det passer meget godt, at du kommer på krykker i dag, Stig, fordi det er jo det Danmark, vi skal tale om. Men velkommen til i første omgang. Vi vil snakke en hel masse. Det vil sige, Morten har snakket absolut mest. Og så vil vi se, om der bliver tid til sidst, om I kan bevilges et spørgsmål eller to. Se, hvordan det er skrevet fremad. Morten, det er jo lidt tyndt, synes jeg, at børsen de har kopieret et af dine citater. I forstår ikke alvoren, står der på forsiden i dag. Bekymrede danske topchefer i udlandet udfordrer Danmark. Og i går der kommer World Economic og fortæller os, at vi raslede ned fra en tredje til en femtende plads i konkurrenceevne. Er det noget, vi skal tage alvorligt? Jamen, jeg har lige en indledende pointe, det var, at der var faktisk noget på bagsiden, der interesserede mig mere. Okay. Der stod Danmarks svar på Sokrates, og så troede jeg, at det straks var mig. Det var det ikke. Sådan kan man jo blive overrasket. Men det er ikke første gang, jeg har oplevet medier at være uoriginale. Nej. Men jeg er dog glad for, at børsen har taget den diskussion op. Fordi som du rigtigt siger, så er det også det der epicentret i vores bog, det gennemsnitlige menneske. Men jeg synes, det mest interessante ved den diskussion, det er, at vi for første gang, så lang tid jeg i hvert fald har været et voksen menneske og et reflekteret menneske, dem der kan sige, det er ikke ret lang tid, at vi har en diskussion omkring, hvorvidt vi ser os selv igennem det rigtige prisme. Hvorvidt vi danskere selverkendelse og virkelighedssyn fundamentalt set er kalibreret på en hensigtsmæssig måde. Og at den diskussion begynder nu at folde sig ud på mange forskellige platforme. Politisk set ved regeringsnedsættelse af en produktivitetskommission. Børsen ved, at de tager sådan et tema op. Og nu kom produktivitetskommissionen før os, og vi kom før børsen. Det vigtigste er sådan set bare, at der er nogen, der kommer efter børsen også, og vi fortsætter den her dialog. For jeg tror på, at vi har noget ravrustende galt med vores selverkendelse i Danmark. Det lyder alvorligt. Det er det også, men det skal også nok blive sjovt. Selverkendelse, er det så de nu har hostet op med nede på Danish Crown i går? Man sætter lønnen ned, og selv direktøren, selvom vi ikke ved helt ud, hvor mange procent er, de vil sige, er det for en form for selverkendelse, der er ved at snige sig ind alligevel, eller hvad? SAS gjorde det for ikke så lang tid siden, lavede det om på nogle overenskomster osv. osv. Er vi ved at forstå det alligevel, eller hvad? Er de bagude børsen på point allerede? Nej, jeg tror, der har været en proces i gang over de sidste små 24-36 måneder. Men det, der skete på Danish Crown efter min bedste overbevisning, det er selverkendelse. Og selverkendelse har det også med at være det bedste fundament for ansvarlighed. Og de tager sådan set ansvar for deres egen jobmæssige skæbne ved det, de gør der. Men jeg tror, det vigtigste er lige at få nogle fakta på plads, når det er, som vi snakker om den danske selverkendelse. Og den første, det er, at den danske konkurrenceevne er faldet år ud over ind over de sidste årti. Det er bare et faktum. World Economic Forum kom ud med en rapport i går, som viste, at vi på et halvt årti er faldet fra at være det tredje mest konkurrencedygtige samfund i verden til det 15. mest konkurrencedygtige samfund i verden. Så den udvikling kan vi ikke rigtig stille spørgsmålstegn ved. Hvis vi så dobbeltklikker på konkurrenceevne og så zoomer ind på produktivitet, så produktivitet består af to ting. Det består af den tid, du arbejder, og hvor effektiv du er i de timer, du arbejder. Og her er det interessante ved Danmark, det er, at du snart ikke kan finde en nation på hele planeten, hvor det er, man arbejder mindre. Jeg ved godt, det er ikke den følelse, vi sidder med. Jeg faktisk forholder det sig sådan, at Rockwool Fondsens forskningsenhed tilbage i 2012 lavede en analyse, formodentlig nok den mest interessante og mest indsigtsgivende analyse ind i det danske folkedyb. For de spurgte 7.000 danskere på tværs af, jeg skulle til at sige alle køn, meget bekendt, kan vi diskutere, om der er to eller tre. Det er jo det. Er der tre? Vi holder os bare til, der er to. Så på tværs af køn, aldersgrupper, uddannelse, geografi, etc. 7.000 danskere bad de om hver 10. minut at indregistrere på et digitalt remedie, hvad de lavede. Efter en uge bad de dem om at svare på, hvor meget de troede, de havde arbejdet. Og det interessante resultat af den her fuldstændig videnskabelig valide analyse, det var, at vi danskere mente, vi arbejdede mere end 39 timer om ugen. Det lyder, der er noget. Måske også årsagen til, hvorfor vi alle sammen mere eller mindre nægtede at arbejde en ekstra time om ugen gratis. For det ville mærke betyde, at vi arbejdede mere end 40 timer om ugen. Men sandheden er bare, at danskerne i gennemsnit kun arbejder 33 timer om ugen. Der er altså et 6 timers gap imellem, hvor meget vi tror, vi arbejder, og hvor meget vi faktisk arbejder. Og for mig er det her 6 timers paradoks, både et paradoks, når det kommer til selverkendelse, men også til ledelse. Når vi lige fastholder det her med arbejdstiden, og med vores konkurrenceevne ned på produktivitet. Antallet
af arbejdstimer er faldet over det sidste årti i Danmark fra 4,2 milliarder til 3,8 milliarder om året. Og så har vi danskere bildt os selv ind, at hvis vi nu for eksempel underpræsterer kraftigt på, hvor meget tid vi arbejder, så er vi en selvstændig race. Vi er hverken kaukaser eller asiater eller afrikanere. Når vi er danskere, så er vi helt særligt effektive, når vi arbejder. Derfor kan vi kompensere for at være den næsten mindst arbejdsomme nation på planeten og stadigvæk være den mest produktive og konkurrencedygtige. Der må jeg bare sige, at matematikken fortæller noget lodret anderledes. Men det her 6-timers paradoks repræsenterer jo også en følelse af, at livet er hårdt. Så vi føler altså, at vi arbejder rigtig meget, at vi er trætte, at vi er fortravlede. På trods af, at vi i dag, sammenlignet med for 45 år siden, har 12 fulde fridage mere. Og det er ikke sådan noget med 12 gange 8 timer. Det er 12 gange 24 timer mere fri i gennemsnit. På trods af det, synes vi af, at livet er mere fortravlet, stresset, faktisk også en lille smule mindre meningsfuldt, end det plejer at være. Og igen, på trods af det, tror vi på, at vi er blandt verdens mest konkurrencedygtige samfund, på trods af udviklingen er gået en vej de sidste 5 år. Det er den diskussion, jeg synes er glædeligt at se, at børsen lidt langsomt har taget op, men man er også altid glad over at komme først. Så jeg klager. Du vil gerne komme først, Morten. Ja. Det ville du også deroppe i Ugerby i sin tid, der nord for Hirtshals, hvor du rendte rundt og stod i en folder på en lokal fodboldbane. Og så læste du filosofi her i Aarhus, og jeg tumlede ind i dig nede på Café Drudenfus, hvor Niels Helveg Petersen han har fortalt om sin passion for fodbold. Så kommer du turen i den danske bank, og nu i Vestas og rejser en del, sidder i en flyvemaskine og ser Danmark udefra. Hvad ser du? Hvad hører du, når du rejser rundt om det her lille, forjættede dronningerige? Jeg vil i hvert fald sige, at jeg ser Uggerby væsentligt forskelligt nu fra dengang, at jeg var en 13-14 år. Der definerede nemlig Uggerby som et af verdens absolut største røvhuller, og jeg havde kun én ambition, det var, at jeg skulle flygte derfra, så snart jeg blev myndig. Så det gjorde jeg, og det interessante er så, at jeg flygtede fra 18 år gammel, og cirka altså 18 år senere, jeg så er gået i gang med at lede efter sommerhus på de selv samme breddegrad, jeg flygtede fra. Det er decideret bekymrende, at man bliver ramt af den cirkulære bevægelse i ens liv. Jamen, jeg ser som sagt et Danmark, der har kreeret en lov, altså to ting. Det ene er en lov, og det andet er en overenskomst. Og den lov, vi har etableret, det er X-faktorloven, og den overenskomst, vi har etableret, det er glansbilledoverenskomsten. Og hvis vi tager X-faktorloven først, jeg skal lige sige, at mange af de ting, jeg siger, at det er min overbevisning, er noget, der karakteriserer den vestlige kultursfære, i særdeleshed den nordeuropæiske kultursfære. Så det er ikke bare sådan, at X-faktorloven kun eksisterer i Danmark, men den er særligt tydeligt i Danmark. Og nu kommer jeg som sagt selv fra Jylland, og der er man i hvert fald vokset op med janteloven, men det er man generelt set i vores kære nation, nemlig ud fra Sandemoses figurs. Det viser omkring, at ingen skal tro, at de er noget som helst, hvilket jo selvsagt er det mest absurde postulat overhovedet at komme med, fordi det er meningsløst ikke at mene, at et menneske er noget. Det, der så bare er problemet, det er, at vi har erstattet altså janteloven, en meningsløs lov, men også en social normaliserende lov, der rent faktisk handlede om, at vi kunne alle sammen føle os trygge. Vi var alle sammen ingenting. Der var ikke nogen, der var mere end andre. Så man kunne bevæge sig frit rundt i det offentlige rum, uden overhovedet præstationsangst, for alle var idioter. Den har vi så erstattet med X-faktorloven, der tilsiger, at alle skal tro, de er noget helt særligt. Hvilket jo selvsagt er lige så absurd. Fordi at al logik tilsiger, at den klare majoritet af os alle sammen bare er et helt gennemsnitligt, fejlbarligt, forglemmeligt menneske ud af 7 milliarder. Så det handler jo ikke om hverken at undervurdere sig selv eller overvurdere sig selv. Det handler om at kende sig selv. Med andre ord, at kende sig selv. Og det er her, hvor det er sådan, at selverkendelse kommer i spil. For lige at færdiggøre, hvad det er for en tendens, jeg ser i Danmark og i vores samtid, set udefra, i særdeleshed, når det er sådan, at man som jeg har privilegiet af at bruge lige så meget tid i Latinamerika og i Asien og i Afrika, som jeg bruger i Europa, det er på de indgangspartier, som det moderne vestlige menneske, den moderne dansker,
går ind og tilbeder sin guder. Der står ikke det samme, som der stod på indgangspartiet til Apollon-templet på Delphi, som var templet for lys og visdom, hvor der stod, kend dig selv. Den første kendte sætning sagt af nogen vestlig filosof tales fra Milet. Det er kend dig selv, der stod på indgangspartiet på Apollon-templet, templet for visdom og lys på Delphi. Nej, på indgangspartiet til de templer, vi går ind og tilbeder i dag, der står der overvurder dig selv. Vi har gerne simpelthen skabt en kultur, hvor det er, som vi pædagogisk, ledelsesmæssigt, ja, sågar også politisk igennem en lang årrække, har opfordret individet, fællesskabet og nationen til at overvurdere sig selv. Hvilket igen er årsagen til, hvorfor vi rent faktisk har været i stand til at tro på, at selvom vi er den nation, der arbejder absolut mindst, så kan vi stadigvæk være den mest produktive, mest konkurrencedygtige. Det er om noget beviset på, hvad der sker, når du har en usund selverkendelse og overvurderer dig selv kraftigt. Hvis vi tager X-faktorloven og lige dobbeltklikker på den, så er den selvfølgelig inspireret af det videre, at det ikke er videre hemmeligt, af underholdningsindustriens koncept, X-faktor. Og det fede ved underholdningsindustrien, det er, at det er en industri, der tjener penge på menneskelig forfald. De kan se menneskelig forfald, så kan de konceptualisere det, og så kan de tjene penge på det. Og det er også det, de har gjort med X-faktor. For hvornår er det helt præcis, vi morer os selv absolut mest, når vi sætter os ned og ser X-faktor? Det er jo ikke til sidst, når det er, som vi alle sammen kan høre, at de for helvede ikke kan synge. Det er audition. Det er de indledende programmer, hvor det er sådan, at vi ser mennesker komme fra alle hjørner af kongeriget, i alle vægtklasser, i alle dialekter, af enhver etnicitet og religion, kommer anstigende med den forløgne, men stadigvæk underholdende, tro, at de kan synge, og sandhed er, at du lige skal kunne finde en kat og rive den i halen, så den rammer med ren ton. Men vi sidder og slår os selv på lårene over, hvor morsomt det er, og jeg gør det også selv. Men sandheden er, at det vi rent faktisk er vidner til, er tusindvis af mennesker, der er i besiddelse af absolut ingen selverkendelse. De har ingen virkelighedsforståelse. Hvordan kan det være? Er det fordi det moderne menneske er født intellektuelt mere reduceret end tidligere generationer af mennesker? Selvfølgelig ikke. Det er bare på den pædagogik og den opdragelse, som vi har underkastet hinanden. Og lad mig forsøge på at eksemplificere det. Og jeg håber også, I bemærker, at jeg kan svare utrolig langt på et meget simpelt spørgsmål. Det går fint. Og det er en evne, jeg er sofistikeret. Det går fint med den samtale her, Morten. Du jeg er sofistikeret for de sidste 25 år, og når jeg bliver gammel, så skal jeg bare have et spørgsmål, så taler jeg en hel aften. Nå. Men det har noget at gøre med den, efter min bedste overbevisning, pædagogiske diskurs og sameksistens, som vi har underkastet hinanden. Forestil jer et helt almindeligt dansk middelklassehjem med skolegående børn. Og de har en datter, der hedder Hanne, og Hanne, hun har været i folkeskole, har skolestart her i august, og Hanne, hun skulle så have sin første sløjdtime. Og der er nogle ting, der altid går imod, altså selvom folkeskolen er langt bedre end sit rygte, og også mere kvalificeret og innovativ, så har den dog også sine forbedringspunkter. Så hun skulle selvfølgelig i sin første sløjdtime lave et spækbræt, sådan det har været i 50 år, så skal det være de næste 50 år. Så der er Hanne stået med en lille miniserv og voldtaget en klump 3 i 2 timer, og hun er på vej hjem med det her stykke mishandlet træ, og i døråbningen står mor for at tage imod sin lille prinsesse. Og når jeg siger, det er mor, der står der, så er det ikke fordi, jeg er chauvinist på nogen som helst måde. Det er faktisk fordi, statistikken tilsiger, at i mere end 80% af alle tilfælde, er det moderen, der tager imod barnet efter en skolegang, hvad enten at det er indskolen, mellemskolen eller udskolingen, og ydermere, at gennemsnitligt set, er det i 3/4 af alle tilfælde, moderen, der tager sig af lektiehjælpen i hjemmet, så meget for ligestilling. Og nu siger jeg ikke, at det er årsagen til, hvor vores børn regner og staver og læser så middelmådigt. Det siger jeg ikke. Men det ville være interessant at dykke ned i. Så når jeg får tid til det, så tænker jeg mig at gøre det. Men her står moder for at tage imod lille Hanne og sætter sig på huk, og så siger hun så, nej Hanne, vær du med hjem til mor i dag? Og Hanne, hun er autoritetstro som børn og flest, hun har fået at vide, at den der kopierede kaospyramide, som hun fuldstændig ubevidst er kommet til at producere med en minisav, at det er et spækbræt. Så hun fremviser stolt det voldtaget træ og siger, mor, jeg har spækbræt med hjem til dig i dag. Mors øjne står fuldstændig flikflak, hun slet ikke fokuserer. For der er ikke noget spækbræt. Der er bare et stykke mishandlet træ. Men hvad siger moderen? Nej, skat, hvor er det bare et flot spækbræt, du er med hjem til mor i dag. Hvad burde moderen i idéernes verden, i den ideelle verden, i min filosofiske paradisverden, svare? Sød lille skat, jeg håber virkelig, du har modet dig, mens du har produceret det der.
Men hvis der er noget som helst menneske, stilles et voksen menneske, der bilder ind, at det er et spækbræt, så er det godt til at tro om igen. Kom, tag mor i hånden og lad os gå ud i køkkenet. Så skal jeg anskueliggøre for dig, hvordan der vides et rigtigt spækbræt ser ud. Og efter moderen havde været færdig med den her lille eksercits i virkelighedsforståelse, skulle hun løbe ud i foyeren, få fat i mobiltelefonen, ringe ned på lærerværelset og få fat i den mandlige sløjtlærer, der havde bildet hendes datter ind, at den der kopierede Kirsepyramiden var et spækbræt, for så også at invitere ham hjem i køkkenet, så det var rigtigt det ser ud. Det var rigtig godt for skole-hjem-samarbejdet. Eksemplet er hysterisk polemisk, men den filosofiske grundmoral i det mindste for mig interessant at forholde sig til. Og jeg beder jer om at have abstraktionsevnen til at forstå, at den samtale, der udsprang sig mellem Hanne og hendes moder, lige så vel kunne være en samtale mellem venner, mellem ægtefæller, mellem kollegaer, mellem ledere og medarbejdere, mellem politikere og borgere. For hvad er det helt præcist, moderen lærer Hanne i det eksempel, jeg gav? Hun lærer Hanne at anerkende eksistensen af det, der ikke eksisterer. Der er ikke noget spækbræt. Uanset hvor meget moderen efterfølgende vil hoppe og springe, så det historiske faktum, at der lå bare et stykke voldtaget træ i håndfladerne på Hanne, dengang hun åbnede den. Der var ikke noget spækbræt. Det kom aldrig til at være der. Så hun lærer Hanne at anerkende eksistensen af det, der ikke eksisterer. Når man lærer et menneske at anerkende eksistensen af det, der ikke eksisterer, så lærer man det selv samme menneske. Noget andet og langt værre simultant. Nemlig at fornægte eksistensen af det, der faktisk eksisterer. Det her, det var tungt, det var komplekst, jeg har høje forventninger til jer. Det er sent, jeg tager det lige en gang til. Når man lærer et menneske, barn eller voksen, en man elsker eller en man lider, at anerkende eksistensen af det, der ikke eksisterer, der er ikke noget spækbræt, så lærer man også det selv samme menneske at fornægte eksistensen af det, der faktisk eksisterer. Nemlig den dag, en person kommer og siger, prøv at se Hanne, jeg har lavet et spækbræt. Så siger hun så, hold da kæft, det skulle da ikke et spækbræt, det skal være kopieret og fuldstændig umuligt at smøre noget på. Med andre ord, ved den anerkendelse, som ingen forankring har i en virkelighed, der lærer du det andet menneske at skabe sin helt egen virkelighed, uafhængig af den virkelige virkelighed. Og det er det, vi ser, både når vi ser X-Factor, og folk kommer til audition og ikke kan synge, men tror, de kan. Og det, vi ser, når det er sådan, at Danmark rasler ned af diverse ranglister, det er akkurat det samme syndrom, det er akkurat den samme udfordring, og det er forankret i akkurat den samme lov, nemlig X-Factor-loven. Jeg kommer tilbage til glansbilledoverenskomsten senere. Det lover jeg. Jeg ved ikke, om det var fyldestgørende på spørgsmålet. Fordi så ville jeg forsøge at komme ind igen, Morten. Tak skal jeg sige. Morten, det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at du får nogle øvertæver en gang imellem. Ja. Så nu det her erkende sig selv. Du var i den danske bank og forlod lige skuden, inden der var ved at synke helt. Ja. Og så... Du tænker på, hvornår jeg springer for Vestas. Og så Vestas. Nu kan jeg se, at aktierne er op igen. Altså... Det er jo det, nogen har saleret over en gang, men det er, har du erkendt dig selv? Ja. Hvad er det, du kan, Morten Albæk, der brætter dig, der sidder her og taler til nationen? Jeg mener jo, at jeg har formuleret nogle tendenser på en måde, som der er nogen, der har fundet interesse i. Hvorvidt er det er. Hvis det er stærkt begavet, eller noget, der er bestående for evig tid, det sætter jeg selv spørgsmålstegn ved. Men at det har en relevans i tiden. Det synes jeg, at reaktionen på mig selv og på det, jeg siger, beviser. Men ellers er jeg sådan set ikke så optaget af, hvad andre folk mener om mig. For jeg ved, at der er meget, meget delte meninger om undertegnet. På samme måde, som der også er meget delte meninger om den bog, jeg har udgivet, som jo er blevet fejret med 1 stjerne i Politikken, til 5 stjerner i Jyllandsposten. Fra at blive kaldt fantastisk og modig til at være kaldt egomanisk og selvhøjtidlig. Og begge dele er formodentligt på en og samme tid sandt. At du skal have en reminiscens af noget egomani for at tro, at du har retten til at sidde her og tale til en forsamling, som den forsamling, der er her. Og der ligger en form for højtidelighed over, at du tager dine egne formuleringer og løfter dem op som begreb. Så selvfølgelig skal der være et selvvalg og selvtillid til stede. Omvendt er jeg så også dybt taknemmelig for, at der er tusindvis af danskere, der har valgt at gå ned og bestifte bekendtskab med mine tanker og det, jeg har skrevet. Selvfølgelig har jeg en stræben efter at blive så indsigtsfuld og blive så relevant, at måske man en dag siger et enkelt ord, eller måske bare
tre ord, ligesom tales, der bliver stående 2.500 år, efter man selv har lagt sig i graven. Og der tror jeg, hvis det var sådan, man går ned til et af oddsselskaberne, så får man en uhyggelig høje odds på, at det ikke kommer til at ske. Der står jo også opdrag, Morten Albæk, at det er jo festuge, det skal vi jo ikke glemme. Nej. Man kunne jo forledes til at tro, det var en anden anledning, men vi skal tale om det at være leder i en moderne verden, en fremtidig verden, og menneske i det hele taget blandt andet. Leder, det der med at være leder, altså, hvad skal man kunne i dag som leder? Jamen, jeg tror, for det niveau, du arbejder. Ja. Jamen, jeg tror, at hvad enten at man leder på det niveau, jeg leder på, eller på et hvert andet niveau, så handler det om, for mig at se, hvorvidt at man er interesseret i mennesker. Jeg tror, du kan dele, skal man sige, dem, der har lederskabsansvar op i to, dem, der er det, fordi at det er noget, der giver indflydelse, magt, prestige, bedre kompensation, og så dem, der er det, fordi at de fundamentalt set er nysgerrige på mennesker. Og de bedste ledere er de sidste. Ikke nødvendigvis dem, der får den mest succesfulde karriere, men det er suverænt dem, der udvikler deres medarbejdere mest. Og hvorfor mener jeg, at en god leder eller en leder, der gør en forskel med sit lederskab, skal være et menneske, der er interesseret i andre mennesker? Jo, det gør jeg, fordi at en analyse, eller snarere en rapport, foretaget en australsk sygeplejerske, der arbejdede på et hospice, som hun publicerede, jeg tror det er nu halvandet år siden, hvor hun er interviewet igennem det, jeg mener, at Rinder var over et årti døende, hvor hun havde dokumenteret, hvad de fortrød allermest. Og det, hun fandt ud over det her årti, det var, at der var ingen forandring. Og uanset om du var veluddannet eller lavt uddannet, hvad enten at du efterlod dig en sund familie eller en oplyst familie, uanset hvilke differentierende punkter du end kunne forestille dig, så fortrød vi de samme fem ting, når du lå der og vidste, at det næste åndedræt formodentlig var det sidste. Og udover at fortryde, at man ikke har tilladt sig selv at være mere lykkelig, hvilket jeg sådan set synes er en interessant overvejelse, at det er noget, der ligger inden for vores egen kontrolsfære, vores lykke, for de fleste af os. Eller at man ikke havde brugt mere tid på dem, man elskede. Så noget af det, man også fortrød på tværs af samfundsskel, og uanset hvornår i voksenlivet det var, man åndede ud, det var, at man havde arbejdet så meget. Det vil sige, at hovedparten af dem i det her lokale, der stadigvæk er aktive på arbejdsmarkedet, eller jer, der har besluttet jer for at ville bruge det sidste liv på noget andet, der er en meget, meget stor sandsynlighed for, at når I kigger jer over skulderen, lige før at livet æbber ud, og så vil I have fortrudt, at I har brugt så meget tid på at arbejde. Hvis man tager den erkendelse med sig op som leder, så bliver ens aspiration, i hvert fald for mig, meget, meget tydelig. Det er at tilsikre de mennesker, som jeg leder, at de fortryder ikke de år, jeg ledte dem. For tanken om, at jeg skulle spilde menneskeliv på min ledelse, det gør ganske simpelthen, at jeg vil overveje at lave et enmandsselskab. Så det bringer mig over til meningsfuldhed. For det ene årsag til, hvorfor så mange mennesker fundamentalt set fortryder, at de har brugt så meget tid på at arbejde, har noget at gøre med, at det fundamentalt set ikke har givet mening for dem. Det har ikke givet mening for dem i forhold til det større liv, som de lever og som de er en del af. Her er det lige væsentligt for mig at understrege, at arbejdslivet er bare en mindre del af det større liv. Jeg ved godt, at vi, og ydermere, at vi har kun et liv, og vi er kun et menneske, i hvert fald efter min bedste overbevisning. Jeg ved godt, at dem, der både påstår, at du kan blive født og genfødt, og held og lykke med det. Og så er der dem, der siger, jamen altså, der er Morten som arbejdsmenneske, og som fritidsmenneske, og som familiemenneske. Og sidst jeg så mig selv i spejlet, var der kun én Morten. Så der er et menneske, og det ene menneske skal kunne finde mening med det ene liv, som vi ved, vi har til rådighed. Men hvordan finder du meningsfuldhed? Det gør du selvfølgelig ved at kende dig selv. Altså kende dig på, hvad er mening med dit liv. For at kende dig selv, skal du have en ærlig omgang med dig selv. Fordi at erkende sig selv er ikke bare at erkende sine styrker og sine færdigheder og sine muligheder og sine mest charmerende sider. At erkende sig selv er i lige så høj grad at være veldefineret og velartikuleret på ens inkompetence og udulighed og mest usamlende sider, ens største minuser, og rent faktisk være i stand til at respektere sig selv
lige så meget for sine begrænsninger som ens evner og lægge dem transparent frem for sin omverden. Så for mig at se, så det at skabe meningsfulde medarbejdere, og som jeg lige skal sige som en sidste ting, at det der, hvor fakta er så smuk. McKinsey lavede et studie for cirka 6 måneder siden, der viste, at i de organisationer, hvor det er sådan en majoritet af medarbejderne, føler en meningsfuldhed med deres arbejde i forhold til deres liv, de er 5 gange mere produktive end dem, der ikke kan finde den mening. Så hvis du også gerne vil skabe den mest produktive organisation, den mest effektive organisation, en verdensklasseorganisation, som er min ambition. Min ambition er at blive verdens bedste det, jeg laver. Og det ved jeg godt, at det kan lyde en lille smule hul, men ikke desto mindre, så er det ambitionen. Og det kan jeg kun gøre, hvis det er sådan, jeg også skaber den mest meningsfulde arbejdsplads. Ellers kan jeg nemlig ikke have en produktivitet, der er 5 gange højere end dem, der arbejder for the evil forces rundt omkring i verden, og ikke for noget så rent og smukt som Vestas. Men kan du ikke prøve at gå lidt tættere på så i forhold til det med at skabe den der meningsfuldhed, ærlighedskultur? Jo. Har du også skrevet om, altså, hvor tæt går du på dine medarbejdere? Jamen, jeg går så tæt, som jeg føler behov for og får mulighed for, får lov til. Der er selvfølgelig noget integritet, der ikke skal overskrides, så må folk sige fra. Men jeg kan give nogle eksempler. Altså for det første siger jeg til mine medarbejdere, at alle er erstatlige, inklusive mig selv. Så det er den første erkendelse, jeg vil have dem til at foretage sig. Det er, at vi alle sammen er erstatlige, og jeg står og kigger på et menneskehav, hvor det er sådan, at jeg anser enhver medarbejder i enhver position til at være en erstatlig. Enten at man er erstatlig med 24 timers inkubationstid, eller med et halvt års inkubationstid, men du kan og vil blive erstattet i tilfælde af, at du ikke kan levere en ordentlig præstation. Lige så vel, som jeg også vil blive erstattet i mit ægteskab, hvis jeg ikke kan levere en ordentlig præstation. Hvis jeg ikke er til stede, og nu ved jeg godt, at der er visse folk, der straks får en helt forkert association, når jeg siger en god præstation. Her snakker jeg om at være nærværende, være kærlig, være omsorgsfuld, være respektfuld, etc. Og selvfølgelig også være fysisk usædvanlig. Men jeg vil også blive erstattet i mine kammeratskaber, hvis det er sådan, jeg ikke er nærværende, hvis jeg ikke er flittig, hvis jeg ikke er kærlig. Vi vil blive erstattet i snart sagt alle livets forhold, også på arbejdspladsen, hvis vi ikke gør os umage. Ja, sågar kan vi miste, næsten det mest umulige at miste, vores børns kærlighed, hvis det er sådan, vi ikke gør os umage. Vi er erstattelige. Det er det første. Det betyder også, at jeg altid forhandler løn. Jeg har defineret, hvad mine medarbejdere er værd. Jeg vil gerne forklare, hvorfor jeg lavede den værdiansættelse. Hvis du er uenig, vil jeg gerne give den uges fri til at finde andet job, hvor de kan få flere penge. Hvis de kommer tilbage, og det mislykkes for dem, så håber jeg, at de arbejder en lille smule med deres selverkendelse. Det samme gør sig gældende med forfremmelser. Jeg siger samtidig også til dem, at det her det er et menneskes subjektive vurdering af, hvem du er og hvad du kan. Jeg kan meget vel tage fejl, men jeg tilbyder dig 100% ærligt at fortælle dig, hvad jeg ser i dig, hvad jeg ser som dine muligheder og som dine begrænsninger. Du må meget gerne være uenig. Du må meget gerne forsøge på at modbevise mig. Men jeg tror, du får svært ved det. Lad mig prøve at eksemplificere ved et andet eksempel. Da jeg var i Danske Bank, og det rigtige, hvad Stian siger, det er, at den røde tråd i min karriere, det er krise. Jeg skrev under på min kontrakt med Vestas på selve dagen, hvor Lehman Brothers krakkede og sprang sig direkte over i Vestas. Og der startede krisen så mere eller mindre præcis den 4. januar 2009. Så hvis I gerne vil vide, hvor den tredje krise kommer hen, efter vi har haft den finansielle krise, energikrisen, så skal I bare se mit næste karrierejump. Så ser I den næste sektor, der går i krise. Der var jeg chef for idéudvikling og innovation. Og når man er chef for noget sådan, så tiltrækker man nogle helt særlige mennesketyper, i særdeleshed unge mænd, der rent faktisk tror på, at de kan få den guddommelige idé. Og det gik næsten altid på følgende måde. Man ansætter en nyuddannet, ung, testosteronfyldt mand, og 14 dage senere, så kan du mærke de her altså, småaggressive knoge, der bare knaller ind i din dør. Og nu ved jeg, at nu sker det igen. Og jeg siger, at jeg kom ind, døren bliver åbnet,
Og så siger vedkommende nogenlunde sådan her. Nu skal du høre. Jeg har en fantastisk idé. Hvorefter jeg sagde, nu giver det lige en tænkepause, så giver jeg lige lidt information. Og så havde jeg 6 Lego-klodser stående på min reol i 6 forskellige farver. Og så sagde jeg, se, det her, det tror vi begge to kan være enige om, lade sig definere som en fantastisk idé. Er du enig med mig i det? Der blev nikket. Sagde godt. Og du har lige fortalt mig, at du har en fantastisk idé. Det har givet dig 2 udfaldsrum. Det ene, det er, at du laver en reformulering. Og siger, jeg har en idé, så jeg vil rigtig gerne høre den. Eller du uden at sige mere, bare går ud af døren, lukker den og arbejder længe nok til, at næste gang du kommer ind i min dør, det er, når du har en fantastisk idé. Valget er dit, helt og holdent dit, og jeg sidder her så spændt og sitrer, hvad det er, du beslutter. Alle valgte at lave en reformulering. Hvorfor? Fordi de ikke født uden fornuft. Men hvorfor gjorde jeg det her? Gjorde jeg det, fordi jeg gerne ville tage et ungt menneske selvværd og rive det ud af vedkommende og smide det ned i randestenen og sørge for, at han aldrig kunne rejse sig igen med nogen som helst form for værdighed? Nej, jeg gjorde det rent faktisk, fordi jeg tog hans aspiration om en dag at blive i stand til at udvikle en fantastisk idé seriøst. Så seriøst, at jeg godt ville have, at han blev sprogligt præcis og fuldstændig forstod, at der er ingen sandsynlighed for, at du nogensinde, hvis du ikke er en Leonardo da Vinci, en Mozart, på 14 dage kan komponere, skabe eller kreere noget som helst, der er fantastisk. For du er bare et godt begavet, gennemsnitligt menneske, der skal arbejde sindssygt hårdt for at lave noget, der er fantastisk. Og det var åbenlyst det, han gerne ville. Men det er bare ikke den samtale-kultur, vi har i den nordiske ledelsesfilosofi. For der er hensynsfuldhed erstattet ærlighed. Det er nu mere sofistikeret og mere moderne at være hensynsfuld end værende ærlig. Det er bare sådan, at hensynsfuldhed er fætter kusine med konfliktskyhed. Så via hensynsfuldheden begynder vi også at skabe en konfliktskyhed, og vi ved ikke rigtig, hvad der er hvad længere. Er vi hensynsfulde, eller er vi konfliktsky? Konfliktsky eller er vi hensynsfulde? Uanset hvad er hensynsfuldheden og konfliktskyheden noget helt andet end ærligheden. Men hvorfor er det, vi har det så svært med den her ærlighed? Fordi rent logisk, så er det en lille smule med ærligheden, som det er med løbeturen. Jeg har mødt et utal af mennesker, der dagen efter, hvor de har siddet om aftenen, og overvejet, om de skulle tage løbeskoene på og løbe sig en tur, har fortrudt, de ikke gjorde det. Jeg har aldrig mødt nogen, der fortrød, at de gjorde det. Sådan er det også med ærligheden. Jeg har mødt masser af mennesker, der har fortrudt, at de ikke evnede at være ærlige. Jeg har meget sjældent mødt mennesker, der har fortrudt, at de var ærlige. Og lad os bare stille os selv det banale filosofiske spørgsmål, der handler om, om vi ikke hellere vil forlise vores ægteskab, fordi vi var for ærlige, end for uærlige. Vi hellere vil miste en medarbejder, fordi vi var for ærlige, end for uærlige. Vi hellere vil miste kammeratskab, fordi vi var for ærlige, end for uærlige. Og det bringer mig ned til det sidste spørgsmål. Hvad er kærlighed? Hvad den er platonisk? Eller den er privat? Hvad står den på? Hvorfor et fundament står den på? Står den på hensynsfuldhed? Du kan sagtens være hensynsfuld og løgnagtig. Det er vigtigt, at vi forstår det. Du kan ikke være ærlig og løgnagtig. Det er simpelthen ikke gøre. Det er sprogligt, semantisk, logisk set, modsætninger. Så hvad står kærlighed på? Ærlighed eller hensynsfuldhed? Mit svar er fuldstændig entydigt. Jeg står på ærlighed. Så siden at jeg er leder, fordi at jeg er interesseret i andre mennesker, fordi jeg holder af andre mennesker, fordi jeg gerne vil udvikle andre mennesker, fordi jeg gennem deres udvikling gerne vil skabe de mest utrolige ting og være med til og præstere på et verdensklasseniveau, så har jeg kun et valg, og det er at være ærlig overfor dem. Det er nogen, der ikke kan holde til. Men tilfældet er også, at jeg kun kan bruge 250, og verden har aldrig været mere veluddannet, så jeg kan tillade mig at være en lille smule kredsen. Jeg går i hvert fald ikke på kompromis med at være ærlig. Og i den der ærlighedskultur et eller andet sted, som du har opbygget i Vestas, der hvor du sætter dine aftryk, der har du blandt andet en filosofi om, at når man som arbejdsgiver har betalt den løn, der nu er aftalt, du har værdisat, man har accepteret, så skylder man ikke medarbejderen noget. Hverken bordfodbold, ekstra kursusure eller ferierejser. Jamen, der er sket hvordan får vi ligesom vendt og forstået, at det er sådan, det hænger sammen? Jamen, vi er for det første at artikulere det og sige det. At medarbejderprivilegier,
så som at få renset dit tøj, frugtordning, bordfodbold, massage. Det er jo privilegier, som du får, så lang tid du præsterer. Det er ikke rettighed. Men det, der er sket, det er, at meget af de her frynserier, de er blevet transformeret igennem 90'erne og op igennem 0'erne fra medarbejder privilegier til medarbejder rettigheder. Nej, endnu videre til menneskerettigheder. Og vi har også fået den her helt fuldstændig underfundet i virkelighedsopfattelse, der handler om, er det virksomheden, der er til for mig, eller mig, der er til for virksomheden? Det kan jeg svare helt simpelt på, hvis du tager imod løn for virksomheden. Så er du virkelig til for virksomheden den næste måned. Du er nemlig tilstrækkeligt meget til stede og nærværende og producerende, så det modsvarer din løn. Det er sådan, tingene fungerer. Men bare det at stille sig op og sige, at alle skal nytte tiden så grundigt, mens de er på arbejde, at de er sikre på, at de også har deres job om en måned, og de rent faktisk skal vise, at de er deres penge værd, er jo en retorik, som vi ikke er vant til, og derfor oftest opleves som værende umenneskelig eller ufølsom. Men se, nu er jeg direktør i en af Danmarks absolut mest globaliserede virksomheder. Vestas får ca. 97-98% af sin omsætning uden for Danmark. En mere globaliseret virksomhed kan man praktisk ikke finde. Jeg er blevet sat til at skabe mest mulig værdi med de budgetter, jeg har fået. Hvis jeg skal beskytte mine medarbejdere, hvis jeg skal tilsikre, at der også er et arbejde for dem i morgen, bliver jeg jo nødt til ærligt at fortælle dem, hvad det er for en virkelighed, de er en del af. En virkelighed, hvor der er sådan en ungdomsarbejdsløshed i Madrid over 60%, hvor uddannelsesniveauet er lige så højt, som det er i Danmark, hvor det er sådan, at grundlønnen er 25% mindre, og hvor de arbejder 25% mere. Så du vil blive erstattet i tilfælde af, at du ikke kan kompensere for de forhold, jeg godt sagde. Jeg kan selvfølgelig også vælge at stikke hovedet i busken og lade som ingenting, og så kommer der en stor fyringsrunde, og så siger jeg så, det er virkelig ked af. Det er faktisk en af de værste, Kenneth Plummer sagde på et tidspunkt, dengang han skulle lave masseafskedelser ude i Danmarks Radio, hvor han var øverste direktør. Det var han simpelthen så ked af. Altså, det, han var så ked af det i dag. Jamen, Kenneth, mig bekendt, så havde du sagt ja til et job, der handlede om at gøre Danmarks Radio rentabel. Så hvorfor du er ked af, at du rent faktisk gør dit job? Du skal ikke gøre noget, du er ked af, så skal du sige op. Og det er bare lige for at forstå logikkerne i virksomheder. Virksomheder handler om profitabilitet. Profitabilitet handler om, at du tjener mere, end du har i omkostninger. Og i Danmark er vi kendetegnet ved, at arbejde lidt, når vi endelig arbejder, arbejder vi mindre effektivt, og vi er dyrere end gennemsnittet. Det bliver nødt til ærligt at fortælle dine danske medarbejdere, hvis du gerne vil have dem til at være herovre, hvor de selv har et job om 12 måneder. Er min overbevisning. Jeg kan godt se, at jeg tror ikke, jeg får så mange jobansøgninger, lige målt på antallet af blikke her i lokalet. Men hvem skal hive os op af den der suppedas, hvis vi nu tager som pålyden, at vi befinder os i den et eller andet sted? Er det de her virksomhedsejere med deres globale udsyn og deres ønske om profit og kunder i butikken, eller er det politikerne, der sidder over på borgen og har nogle lidt mere troløse kunder i butikken, kan man sige? Der skifter farver og segment, som vind blæser i de her år til synlande? Nej, jeg tror, det er os selv. Jeg tror, det er hver enkelt menneske, der er i det her lokale. Altså lad mig lige understrege, at årsagen til den retorik, jeg fremfører i forhold til min ledelsesfilosofi, handler sådan set en ambition om at fastholde Danmark som et af de rigeste samfund, der er i verden, som vi også kan have det mest lige, retfærdige samfund, der er i verden. Med andre ord, vi har mest mulig velfærd distribueret. Og hvor det er sådan, at det, at du vel har mærket, er født på social klasse 5, eller for hvem livet bare er en stor lort, så er der rent faktisk et samfund, der kan tage sig af dig. Det kræver bare, at vi bliver konkurrencedygtige og produktive igen, fordi ellers kan vi simpelthen ikke være det lige retfærdige, omsorgsfulde samfund. Så der er sådan set, håber jeg, en tone af menneskelighed i det, jeg siger. Men jeg tror, det starter med os selv. Det starter med, at vi bryder ud af det, jeg kalder glansbilloverenskomsten. Og glansbilloverenskomsten er noget, der er blevet produceret, mens friværdiorgasmen, den bare rullede hen over kongeriget, så derfor sådan cirka 98 frem til 2008. Vi havde dog 10, hvor det var sådan, at vi begyndte at tro på eksistensen af både det evige liv og det perfekte liv.
Og glansbilloverenskomsten, det er en overenskomst, som er indgået mellem to repræsentanter fra den samme kaste, nemlig den privilegerede, ressourcestærke del af den danske middelklasse, altså gift to voksne mennesker med enten en mellemlang eller videregående, mellemlang videregående eller længere videregående uddannelse med hjemmeboende børn. Og den udspiller sig på følgende måde, at når man møder en fra sin egen kaste, og den er stadigvæk i live, den er langsomt, men sikkert ved at blive udfordret, men den er der stadigvæk. Når man møder en fra sin egen kaste, en helt almindelig hverdag, det kan være en regnvåd onsdag i marts, sådan lige forbi farten. Det kan være en gammel fodboldkammerat, en kollega, en nabo, hvis man har et rigtig dårligt ægteskab, så ens livsledsager. Så spørger man lige i forbifarten, hvordan har du det? Prøv at bemærke, hvordan det er kommet på mode, når man møder nogen, eller sågar mailer til hinanden. Håber, du har det godt. Ja. Der er spørgsmålstegn bagefter. Skal jeg virkelig fortælle dig det? Når nogen stiller mig det spørgsmål, altså, har du det godt, sådan lige i forbifarten, så svarer jeg altid i princip, hvis du virkelig er interesseret i at høre, hvordan jeg har det, så tror jeg kan huske min kalender tilstrækkeligt præcis til, at torsdag om 10 dage kl. 19.30, der kommer jeg med en flaske gin og tre flasker rødvin. Så køber du tonic og laver en femretters menu. Så går jeg først kl. 02.30, så kommer jeg halvvejs i lige at fortælle dig, hvordan jeg lige har det. Men hvis du virkelig ikke er interesseret i at høre mit svar, så kan du bare spørge mig efter, hvordan det gik i mandagskamp på TV3 Plus i Superligaen. Men vi stiller stadigvæk det her spørgsmål. Og så snart vi har stillet det, så ved vi godt, at den er ravrusende gal. For prøv nu at tænke, hvis personen svarer, jeg har det hele af helvede til. Nu skal du høre, det vi sgu da ikke tid til at høre på. Så vi krydser fingre, krydser fødder, krydser alt muligt andet. Vi kan krydse i forhåbning om, vi får et paradisisk svar. Og det fede ved glansbilloverenskomsten, det er, at i 9 ud af 10 tilfælde, så får vi det smukkeste svar. Fordi det glansbilloverenskomsten nemlig tillader dig at gøre, når du møder en for din egen kaste, det er at fremstille dig selv som værende besiddelse af det perfekte ægteskab, det perfekte fritidsliv, de perfekte børn, det perfekte arbejdsliv, det perfekte hus, generelt set det perfekte liv. Så efter personen har fået det her spørgsmål, så skal den lige ind og vende cirka 2-3 sekunder dybt inde i venstre hjernehalvdel, og så går vedkommende i gang. Jamen jeg har det faktisk rigtig, rigtig godt. På arbejde, der er lønforhold og videreuddannelse, det er den samme selvfølgelighed, som tyngdeloven er i den fysiske verden. Det skal ikke engang noget, jeg skal bede om, det er bare noget, jeg får. Jeg har et utroligt ligeværdigt forhold med min chef. Vi klikker bare fantastisk godt sammen. Ægteskabet, jamen vi er som nyforelskede, og sexlivet har slet ikke været stagneret, selvom vi nu har haft samliv sammen i 17 år. Ikke engang efter anden barn var der et mindre slip på den kurve. Børnene, de mest populære legekammerater, der er på vejen og i klassen, de knækkede ydermere også deres regnstave og læsekode tidligere i den nationale gennemsnit. Jeg kommer altid hjem til spisetid. Hver anden aften er det mig, der tilbereder maden sammen med børnene. De skal jo lære at tage vare på egen ernæring. Det er økologisk mad, kun. Vi har altid meget, meget lange måltider, så børnene kan lære at fordøje maden grundigt, vigtigt for peristaltikken. Hver anden aften er det mig, der putter begge børn. De får to bøger læst højt hver. Og jeg læser dem så langsomt, at de kan høre jamperne og trokærerne. Rigtig vigtigt for den sproglige udvikling. Når begge børn sover, og først når de sover, og jeg ved, at der nu er nattero, så glider jeg ned ad armlænen, slukker tv'et, skubber min hustru til side i sofaen, kigger hende dybt i øjnene og spørger hende efter, hvad hun har oplevet af sindsoprivende spændende ting på en helt almindelig tirsdag i marts. Og i det, hun begynder at fortælle alle hendes hverdagshistorier, sidder jeg bare og tænker, hun er verdens suverænt mest spændende menneske. Hvor heldig har man lov til at være. Og som to svejseure, der går i takt, der slår vi lige over på 21'eren på TV2 News. Man skal lige holde sig orienteret. Vi ser kun den første sløjfe. Så vi slukker i tide, sådan der ikke er en eneste af os, der falder i søvn i sofaen i fysisk postur, der bare gør, at man ved, at man kan aldrig være intim med hinanden igen. Tag hinanden i hånden og går ovenpå, og nu ved vi godt, hvad det handler om. Og vi har begge to udvist den hensynsfuldhed efter endt arbejde. Vi lige har taget en lille let dusch. Og ikke klæder os nyt lingeri. Går ovenpå. Lyset bliver dæmpet. Man vågner op til fuglekvider. Med en fysisk udmattelse, du kun kan have enten efter et maratonløb eller autentisk sex. Går ind og synger børnene vågne. Hver anden dag er det mig. Hver anden dag er det mig, der følger børnene i skole. Vi går selvfølgelig derned. Der er kun 1200 meter.
det er god tid til lige at trække noget frisk luft og kigge op i himlen og tale om livets store spørgsmål sammen med børnene. Og når jeg så kommer ned i daginstitutionen, ned på skolen, så er det tid til lige at spørge pædagogerne og lærerne efter, om der er noget, jeg som borger og bruger kan gøre for deres faglige kollegium. Går så tilbage til bilen. Rammer motorvejen. Der er kø, fordi de igen for helvede er i gang med at lave et fuldstændig umuligt stykke vejarbejde. Det er nu 45 minutter forsinket, men ingen skrotterfingre til medtrafikanterne. Ingen stressede dytorn. Ingen svedperler ned langs tændingerne. Men bare glæden over, nu har jeg 45 minutter til mig selv og til meditation. Anne kommer til arbejde, sparker døren op og spørger min kollega efter, hvad kan jeg gøre for dig i dag? Og mens vi har stået og hørt på det her, så ved vi udmærket godt, det er løgn. Vi har bare ikke gjort noget. Vi har ikke brudt ind. Vi har ikke krakeleret den her glansbillede-historie. Af to årsager. Den første er, at det er den ærlighed, vi er født med. For jeg mener, vi fødes ærlige og sandrolige. Den trækkes bare ud af os. I transformationen fra barn til ung til voksen. I takt med, at vi kultiveres og civiliseres. Og i takt med den ærlighed, vi er født med, er blevet trukket ud af os og erstattet med hensynsfuldheden, så er vi også blevet konfliktsky, så vi ved simpelthen ikke, hvordan vi laver en konfrontation i det her øjeblik. Og samtidig med, at vi mærker flovheden over, at vi ikke bryder ind og afbryder, så rammes vi også af en komplet dejlig glæde over, at lige om 30 sekunder, når hun er færdig med at fortælle sin løgnhistorie, så vinder jeg retten til at fortælle min, og det bliver kraftedeme en fed oplevelse. Og på den måde har vi skabt, og jeg indrømmer fuldt ud, dybt karikeret, en samtalekultur i det offentlige rum, som hovedsageligt set er forankret i troen på eller referencen til noget, der bare minder om det perfekte liv. Når sandheden er, at det er det største og nemmeste filosofiske fatamorgana at skyde ned. For det perfekte menneske eksisterer ikke. Det perfekte menneske eksisterer ikke. Og derfor kan det heller ikke leve perfekte liv, men det kan leve meningsfulde liv. Hvis man tager os herinde og fordeler os på intelligens, for eksempel, så vil der være cirka en 2-3% på sådan en bælkøv, der er svært dårligt begavet. Det er nok ikke så mange af herinde. Ellers havde I jo ikke vist interesse for at komme og høre mig. Så er der cirka... Det var faktisk en joke, men det var sjovt. Det var sjovt, at jeg kunne mærke den komme, og så tænkte jeg, nu skal jeg af med den. Og så er der cirka en 2-3-94%, der enten er lige under gennemsnittet godt begavet, lige på gennemsnittet godt begavet, eller lige over gennemsnittet godt begavet. Jeg skal lige sige, at hvis man er en lille smule under gennemsnittet godt begavet, så er det ikke noget, man skal være ked af. Der er ikke nogen, der kan se eller høre det. Og hvis det er sådan, man er en lille smule over gennemsnittet godt begavet, så skal man ikke gå rundt og pusse op over, for heller ikke nogen, der kan se eller høre det. Og så er der cirka en 2-3%, der er svært godt begavet. Men det, der faktisk forener os, det er vores gennemsnitlighed. Også hvis man tog Howard Gardners 8 intelligenser, vil fordelingen se ud på akkurat samme måde. Og det er tillagt, at vi er fejlbarlige. At mennesket er fejlbarligt. Aldrig nogensinde fejlfrit. Det fejlfrie menneske eksisterer ikke. Det, der differentierer mennesket fra et hvert andet levende dyr, det er ikke alt det her banale vrøvl med, at vi begraver vores døde og kan huske vores drømme. Det, der definerer det mere end noget som helst andet, det, der definerer os mere end noget som helst andet i forhold til noget som helst andet levende, det er, at vi kan erkende vores egen gennemsnitlighed og vores egen fejlbarlighed. Det er der efter sigende ikke en eneste elefant eller pattedyr, der er i stand til at gøre. Det er det mest definerende karakteristika ved mennesket. Evnen til at erkende sin egen gennemsnitlighed og fejlbarlighed. Og det er den evne, jeg ser tegn på, at vi har mistet. Fordi ærlighed, også i organisationer og på arbejdspladsen. Fordi at hensynsfuldhed er erstattet ærlighed. Hvis vi nu anser... Eller forestiller mig også imaginært, det er hypotetiske situation, at du var landets statsminister, Morten Albæk. Ja. Det var en spændende tanke. Hvad vil du stille op? Hvad kan man gøre i dag? Altså, er det politikerne, der kan flytte noget i forhold til den der ærlighedskultur og kommunikation i det hele taget, i forhold til at flytte verden i en eller anden retning? Eller er det jer i erhvervskulturen, der skal gå forrest? Hvor har man størst indflydelse, og hvad vil du gøre, hvis det var dig, der var landets førende politiske embede, havde det i hende? Ja. Altså nu vil jeg, altså, som jeg også sagde før, altså jeg mener sådan set, at det er borgerne, os, der først og fremmest har et ansvar for at tilsikre en transformation af vores... Men nogen har imod væk større mulighed for at agere end andre. Men det er enig med dig i. Altså,
For det første, mener jeg, at de politikere, der kommer tilbage til, hvad politik handler om, efter min bedste overbevisning, så handler politik om en af de to følgende ting, nemlig den mest mulige retfærdige fordeling af samfundets goder, eller at generere mest mulig lykke for flest mulige af samfundets borgere. Og uanset om du vælger den ene eller den anden, så i epicentret, der er jo ikke ret meget ved at fordele en femøre. Den er meget, meget svær at fordele. Så hvis du skal have en retfærdig fordeling af samfundets goder, handler det sådan set om, at der er nogle goder at fordele. Det handler igen om konkurrenceevne og produktivitet. Så ved jeg godt, der er dem, der kan sige, jamen jeg går ikke ind for vækst. Jeg vil gerne gå ned i levestandard. Dem er der bare ikke ret mange af. Hverken i Danmark eller de små 7 milliarder, der ikke bor i Danmark. Der er snart sagt ikke det menneske, der har en ambition om at gå ned i levestandard. De fleste har rent faktisk en ambition enten at fastholde eller stige i levestandard. Hvis du tager den anden mest mulige lykke for flest mulige af samfundets borgere, der er det igen sådan, at en vis grad af pirkonær fundament er en nødvendighed. Men det kan vi jo sige, at det vi jo sådan set allerede i besiddelse af i det her samfund. Vi er dog stadigvæk blandt de 12-15 rigeste lande i verden, blandt de 15 mest konkurrencedygtige samfund i verden, så vi er jo ikke komplette idioter og totalt uduelige. Snart tværtimod, vi holder sådan set et ganske pænt niveau. Problemet er bare, at vores formkurve er nedadgående. Og for mig handler det om, at vi, for at komme tilbage til det her med meningsfuldheden, at vi beslutter os for i Danmark at forstå den her sammenhæng mellem meningsfuldhed og produktivitet. For det er noget, der ligger til den skandinaviske kultur og også til den skandinaviske filosofi. Der er bare sket det, at vi har ophævet hastighed til Gud. Og vi tror, at hastighed er det samme som effektivitet. Og det er det ikke. Vi oplevede hastighed til Gud. Det handler bare om at skynde sig. Man skal bare skynde sig som en i helvede. Hvis det er sådan, man er ung menneske i dag, så lyder det jo bare et mantra dag ud af dag ind, kan du så skynde dig. Kan du skynde dig at tage din uddannelse på normeret tid med tocifrede karakterer til følge, selvfølgelig i den rigtige ende, og kan du så skynde dig ud på arbejdsmarkedet og værdiskabende, fordi det er ganske simpelthen paradis på jord, og rosenbladet vil blive smidt foran fødderne på dig, og vi vil lave en lille palmesønder for dig, fordi det er virkelig nirvana. Og nu kan jeg se, at der er nogle enkelte herrer herinde, der har længere anciennitet fra arbejdsmarkedet, end jeg har, og jeg håber, I kan bekræfte, at så satans paradisisk er arbejdslivet ikke altid. Men der er bare det problem, at når man opløfter hastighed til Gud, så afvikler man betydningen af livets pauser. Og det er med pauserne i livet, som det også er med pauserne i musikken. At hvis der ikke var pauser i musikken, så ville du ikke kunne høre melodien. Det ville faktisk bare være støj. Og det samme gør sig gældende med livet. At livet bliver også bare til støj og ikke til en meningsfuld melodi, fordi vi ikke lægger de reflektoriske pauser ind, der tilsikrer, at vi rent faktisk reflekterer over, hvem vi er, erkender os selv, vores egne begrænsninger og tager de skifte i livet, der er nødvendige for, at der er en kalibrering imellem, hvad vi bruger vores tid på, og det, der tilsikrer, at vi ikke kommer til at ånde ud og mene, at livet var halvt misbrugt, fordi vi arbejdede så meget. Tilbage til statsministeren. Jeg vil etablere for det første en selverkendelseskommission som supplement til produktivitetskommissionen. Det vil være det første. Jeg vil simpelthen begynde at arbejde på et mentalt plan med Danmark, som vi har undladt at gøre, mener jeg, mere eller mindre, siden Brandes. Uden sammenligning ellers. Og så vil jeg skabe en bedre forståelse i det, altså, omkring det skæbnefællesskab, der er mellem samfundets svageste og et effektivt og produktivt, konkurrencedygtigt og succesrigt erhvervsliv. Forståelsen af, at den retorik, der har været, og som har været accepteret, jeg glemmer det aldrig nogensinde, den rigtig, rigtig underholdende Anne-Marie Helger, som jeg faktisk synes er rigtig, rigtig underholdende, var engang i en debat med, hvor hun på et tidspunkt sagde, Thyre Seidenfaden, må han hvile i fred, var der også. Og så siger hun pludselig, de rige svin. Og så slog det mig. Hvad nu hvis jeg sagde, de fattige svin? Det havde vi dog lært os selv. At det ville være umenneskeligt. På alle måder upassende og uberettiget.
Men at skabe et samfund, hvor det er sådan, vi finder ud af, at solidariteten omkring verdens højeste skatteprocent betyder, at de mennesker, der tjener rigtig, rigtig meget, er utrolig solidariske, ufattelig generøse i forhold til samfundets svageste. Der eksisterer rent faktisk ikke noget som helst andet sted på planeten, hvor der er nogen som helst formuende mennesker, der er så generøse og for samfundets svageste som i Danmark. Det synes jeg faktisk er noget af det fineste, der er ved vores samfundsmodel. Og de mennesker, der deler så store dele af deres formue ud, burde og skulle bare lige ny og næ have et lille bitte klap på skulderen. Lige så vel som pædagogen, læreren, sygeplejersken, etc. Og det klap på skulderen, det savner jeg politikere, der rent faktisk artikulerer. Det vil komme fra statsministeren, hvis statsministeren, det var dig. Yes, men jeg vil sige, halvvejs ind i det her svar, Morten, der sad jeg og tænkte, det var vist filosofen, der talte i stedet for statsministeren, men du tog alligevel statsmandskappen på her til sidst. Nu skal man lige huske på, at filosofien er jo både politikken og matematikkens moder. Så altså, politik er jo filosofi. Politik skal jo handle om, hvad er meningen med livet. Politik skal for helvede ikke handle om en femerforbindelse. Altså, det er også en del af realpolitikken. Men inde i kernen er der jo en politisk filosofi. Altså, se hvor forvirret Lars Barfod er. Han har virkelig behov for en filosofisk coach. Og det er jo fordi, at vi har... vi har lavet politik degenereret. Det er også dem, der siger, det der med, at politikeren siger et før et valg og gør noget andet efter. Der hørte jeg folk sige, at sådan er politik. Ja gud, det er sgu da ej. Men hvor lang tid blev den ved med at gå? Hvis du går tilbage til antikken, så var det ikke definition på politik, at politikere sagde et og gjorde noget andet. Men det er os, der begynder at acceptere en mutering af politik til noget, som alene er realpolitik, på trods af det rent faktisk var tænkt som en filosofisk ambition. Og hvor lang tid blev det ved med at gå? Jamen, jeg regner med, at vi her, vi rejser os i flok og med flammekaster overtager vores rådhus. Det var et sted at starte. Morten, på et tidspunkt, da vi tumlede rundt i verden og samlede brændstof til den her bog, Det gennemsnitlige menneske, som så kom til at stå på fronten af den, der fortalte du mig, at man har faktisk sådan først for alvor forstået, hvad der er, der rører sig derude, uden for andedammen herhjemme, når man har stået, jeg ved ikke, om det var 47. etage, du stod og kiggede ud over et hotel i Indien eller i Singapore, eller fanden du var. Men du sagde, at hvis man havde danset rundt en nat på en natklub i Mumbai, hvad fanden mente du med det? Jamen, jeg oplevede på en uge, der oplevede jeg snart kom til med natklubben. Og det var fagligt stærkt relevant. Altså, det vil jeg lige sige til dig, det har du så. Kom i gang. Men jeg oplevede på en uge at være i Buenos Aires, og være i Mumbai, og være i Beijing. Og det var både søvnløst, men også uforglemmeligt. For jeg kan sige, at før jeg startede i Vestas, jeg var ansat i Danske Bank, og det er en skandinavisk virksomhed med danske rødder, og den fik 90%, 80% af sin omsætning fra Danmark, og så lidt fra de baltiske lande, lidt fra Norge, Sverige og Finland, og slet ikke fra Irland. Og men det var en dansk virksomhed. Så kommer jeg til Vestas, som sagt er mere eller mindre 100% globaliseret. Jeg leder 26 forskellige nationaliteter på 17 lokationer på 6 kontinenter. Så det var en farver ny virkelighed. Og jeg har altid følt, at jeg var et oplyst menneske. I hvert fald bildte mig selv det ind. Jeg sidder sågar i dag med den indbilske tro, at jeg er et nogenlunde oplyst menneske. Men jeg tror i dag, at jeg er langt mindre vidende om, hvordan vides verden er sammensat, end jeg troede for 4,5 år siden. Fordi jeg havde en tro på, at vi faktisk her i Danmark var et halvt eller et helt hoved foran. At vi dog lige havde et sofistikationsniveau. Nogle krav til livet. Nogle dimensioner, der var vores helt egne. Og der kan jeg bare sige, at når du møder den 30-årige økonom fra Buenos Aires, der allerede har arbejdet i 3-4 lande og husket at tage sin masterdegree i USA. Når du kommer til Mumbai og møder den spirende voksne, øvre del af middelklassen, som har en livslyst og en livsambition,
der fuldt ud måler sig med den danske. De er bare så mange flere. Og du kommer til Beijing og står og kigger ud af dit hotelværelse. Og så er der en bilkø. Og det er nat. Ind i evigheden. Så finder du ud af, hvor lille vi er. Men inde i den her lidenhed, der ligger der en historie, en tradition for at være et af verdens mest åbne, libertinske, flittige, innovative, nysgerrige samfund. Det var faktisk det, der gjorde, at jeg fik lov til at vokse op i et af verdens 5 rigeste lande. Et af verdens 5 mest konkurrencedygtige samfund. Med alle de privilegier, der hørte sig til det. Men dengang tror jeg, at dem, der skabte det fundament for mig, havde en større grad af klarhed og forståelse for, at vi var meget, meget lille i en meget, meget stor verden, og derfor skulle bevæge os med den ydmyghed, med den vedholdenhed, med den flid og den selverkendelse, der skal til for, så vel at mærke at kompensere for, at vi er placeret et sted på kloden, som ikke har ret mange fordele. De fordele, vi havde, dem solgte en fuld minister til nordmændene. Så det var den oplevelse. Du kom aldrig tilbage til natklubben? Jo. Jeg sad helt stille og roligt og observeret. Det er mit job. Nej, de vil også kunne klæde, hvad angår festlighed, årets festuge. Den yngre del af Mumbais privilegerede middelklasse. Og derude er de flittige. Flid, det er sådan et ord, du bruger jævnligt, kan jeg høre. Men det er sådan her, altså lad os bare lige tage det. I Danmark arbejder vi som sagt gennemsnitligt 33 timer. I Sydkorea arbejder man 46,5 timer, i Mexico 45,5 timer. Du skal id og sprøjt med godt nok være udrustet med mange ekstra hjernefiber. Og helt særlig grad af præcision i hver eneste time, du arbejder for at kompensere for det. Og Indien og Kina ligger mere op imod Mexico og Sydkorea, end vi gør. Jeg siger ikke, det handler om at arbejde sig selv ihjel. Overhovedet ikke. Jeg anerkender fuldt ud, at der er mange mennesker for hvem, at det slet ikke giver mening bare at arbejde 37,5 timer om ugen. Det eneste, jeg bare forventer, det er, at man så forstår, at det betyder selvfølgelig og selvsagt reduktion i den kompensation, man får for sit arbejde. Danmark har haft, sammenlignet med Tyskland, lønstigning. Faktisk frem til 2011, år ud over ind, hvor de holdt deres løn flad. Derfor kan tyskerne rent faktisk arbejde lige så meget som vi danskere, med en højere effektivitet og med en BNP-vækst på 7%. Tingene skal hænge sammen. Sandheden er, at vi danskere har været overbetalt i et årti, så vi skylder sådan set vores arbejdsgiver løn. Men det er det matematiske faktum. Og det at sætte sig ned og sige til sine medarbejdere, du skal ikke have lønstigning de næste 3-4 år, for du har rent faktisk fået den forudbetalt. Så hvis du putter den i banken, så tjener du på det, fordi du får renterne. Det gør jeg ikke. Det er selvfølgelig nogen, der synes både er umenneskeligt og upassende. Nogen synes, det er morsomt. Jeg synes det ikke, det er nogen af delene. For mig er det bare sandheden. Og den tilbyder jeg ærligt. Og det synes jeg sådan set også, at vores politikere skal. Og det synes jeg også, at de begynder, må jeg sige, at gøre mere og mere. Så hvad ser du foran dig, Morten? Nu vil vi kigge tilbage til det år 10, hvor det gik bare for fuld skrue, og så har vi haft et kollaps, eller hvad man skal kalde det, siden 8. Hvad ser du i det år 10, vi er på vej ind i? Hvad er det for nogle overskrifter, man taler om, når du rejser rundt i dit univers? Jamen, altså, internationalt står der stadigvæk en stor respekt omkring Danmark. Altså, vi er stadigvæk set på som et helt særligt område af planeten, som er i besiddelse af nogle værdier, nogle dyder og nogle evner, som rejser sig stolt og flot. Man får masser af kompliment og kredit for at komme fra Danmark. Så er der lige et par enkelte svipser, altså Mohammed-krisen og så Lars Løkkes lederskab af COP15. De dukker op i ny og næ, og så siger vi så, at Lars Løkke han er blevet meget klogere, og at Kari han er gået bodsgang, så det skal de ikke tænke på, det har vi løst. Men det centrale for os er, at vi forstår, at udviklingen fortsætter med at være negativ. Tilbage til World Economic Forums konkurrencekraftrapport, at vi falder igen 3 pladser fra 12 til 15. For 5 år siden var vi 3, og tendensen er stadigvæk negativ, men ikke så negativ, som den har været, men kurven er ikke knækket.
Og det betyder, at vi alle sammen bliver nødt til at forholde os til, hvad er det for et samfund, vi gerne vil have? Og hvis vi stadigvæk vil have et samfund, der er blandt de absolut rigeste i verden, skal vi fortsætte med selvfølgelig at investere i uddannelse. Vi skal gøre det attraktivt for udenlandsk kompetent arbejdskraft at komme til landet. Vi skal sørge for, at der er et incitament til at tjene den sidste krone. Alle de klassiske ting. Men vi bliver også nødt til at forholde os til vores flidsetik. Hvor den blevet af? Lærer vi vores børn sammenhængen imellem den tid, du investerer i noget, og den præstation, du kan levere? Malcolm Gladwell har lavet 10.000 timers reglen. Den er baseret på studier af alle lige fra Tiger Woods til Mozart. Hvorfor vinder Tiger Woods i en alder af 15 år som den yngste nogensinde en PGA? Fordi han rammer 10.000 træningstimer tidligst. Fordi han startede med at slå til den fucking golfbold, dengang han var 2 år gammel. Der er ingen, der præsterer på et internationalt niveau, uden ikke også at investere tiden. Og derfor vil jeg gerne have tiden med ind i diskussionen om, hvordan vi skaber Danmark, der er succesrigt, som er respektfuldt, som er solidarisk og som er progressivt. Når vi tager tiden ud, så er vi sådan set bare dumme og naive. Det betyder ikke, det er slut, men bare det er sandt for mig. Hvordan er vi på tiden, Stig? For jeg kan se... Jamen, vi har masser af tiden. 2-3 minutter, du kan sagt. Yes. Stå og svare op til flere gange. Nej. Jamen, så... Så kunne vi ikke passende slutte af med, jo, måske... Få nu den der opdragelsesproces, som jeg kunne høre, du er i gang med i Vest, ja, altså, og som du også er i gang med derhjemme. Du fortalte mig noget på et tidspunkt, som er en fantastisk historie om, at du stiller dig foran fjernsynet, hver gang der kommer X-Factor eller noget lignende, eller du burde gøre det, eller du gjorde det så tit, så dine børn, de var ved at få spat af dig. Og hvad var det så, du sagde til dem? Jamen altså, jeg har jo opfordret Danmarks Radios generaldirektør til at lige før X-Factor går i gang, bare lige have sort skærm, bare lige 20 sekunder, skarp hvid tekst, og så er der selvfølgelig nogen, der ikke rigtig kan læse og ser det program, formoder ganske mange. Så det skal også lige altså læses højt af en tv-stemme, og der skulle så stå, at det, du nu skal til at se, det er et underholdningsprogram. Med andre ord, et program, der ikke indeholder holdninger, der er værd at forholde sig til. Ydermere er der ikke en eneste af de personer, der optræder i programmet, der er kunstnere, og der er ikke en eneste af de præstationer, du er vidne til, der er andet end forglemmelig. Det fik jeg ikke den mest positive respons på. Så når jeg så endelig er hjemme, så stiller jeg mig op foran mine børn og gør det klart, at det er så det, de er vidner til, og så får jeg at vide, at jeg skal holde min kæft og gå væk, far. Men jeg synes stadigvæk, det er min forpligtelse at tilsikre, at de ved, at det, de nu skal til at se, det er ikke noget, der skal være at huske. Jeg vil gerne slutte med en ting, når vi snakker om opdragelse. Og som for mig er med til at præcisere min filosofi for dem, der rent faktisk tror, at de har siddet og hørt på erhvervslivets svar på Lektor Blomme, så vil jeg godt lige forsøge på at give det en nuance. Da jeg blev forfremmet til underdirektør i Danske Bank-koncernen, som nok en af de yngste, hvis ikke den yngste, i koncernens historie, jeg skal sige, den titel er formodentlig den titel, jeg har haft, der har givet absolut mest mening. Altså underdirektør. Vi var alle sammen direktører langt under Peter Straarup, så der havde jeg endelig en titel, som folk kunne forstå. Så ringer jeg selvfølgelig hjem til mine forældre i Uggerby op i Vendsyssel, og det er min mor, der tager telefonen, hun er bankuddannet fra Nørresundby Bank, så at hendes halvanalfabetiske søn, at der skulle overgå ham, noget så fornemt som at blive bankdirektør, det var simpelthen altså næsten for meget for hende, som om en engel var faldet ned foran fødderne på hende, så hun vinede simpelthen af lykke. Og på trods af, at jeg dengang som nu elsker min mor højt, så var... Det er ikke hendes anerkendelse, jeg primært ringede hjem for at få. Det var min far, så jeg kunne høre, han var hjemme. Fordi han havde meget, meget dårlig hørelse. Og han sad ude i stuen, og døren ind til kontoret måtte være åbent. For der var skruet op for fuld skrue på tv'en. Og spørger min mor efter, om jeg ikke lige må tale med faren. Og så siger hun, du må godt. Og så råber hun med sådan en relativt eksalteret stemmeføring, fordi hun selvfølgelig er fuldstændig begejstret over, hvad der er sket med hendes lille Morten. Og jeg ved ikke, om det er det, eller det bare var sådan, som min far var. For det, hun så siger, Ole,
Morten har noget meget spændende, han gerne vil fortælle dig. Så rekvalificerede han den information tilbage med provokerende hastighed, det han sagde. Det betvivler jeg ikke er sandt. Men sig til Morten, jeg er i gang med noget, der som minimum er lige så spændende. Og det var, kunne jeg så høre, det var som sagt, at han sad og så mandagskampen på TV3 Plus med OB, hans yndlingshold. Og man er vel sagtens Vendelbo, så jeg besluttede mig for, at nu skulle han satan bank med knækkes, og han skulle knækkes med tavshed. Så jeg kontaktede ham ikke, jeg ringede ikke til ham, jeg gjorde ingenting. Så gik der 10 dage, og jeg havde ikke talt sammen overhovedet, og jeg ved, at min mor har løbet rundt simpelthen med hvid frode omkring munden. Altså igen, i ren og skær lykke over, hvordan der forledes, at den her tryllekunst var gået op i en højere enhed, og jeg er blevet bankdirektør. Og jeg skal så hente ham. I lufthavnen sidder KL's bestyrelse på daværende tidspunkt. Og jeg går ud af bilen, og dengang min far var i live, der var han et utroligt korpulent menneske, så jeg får ham bukseret ind på forsædet, uden at male så meget som bare et ord til ham. Og lukker døren og sætter mig over og kører. Og på daværende tidspunkt bor vi ved Amager Strandparken, så meget tæt på Kastrup Lufthavn, så vi skal ikke så langt. Og så knækker han. Jeg tænker, yes, så kan han lære det. Han begynder lidt mere at tale, men han siger bare ikke lige, hvad jeg forventer. For han siger, det er en underlig virksomhed, du er ansat i. Så siger jeg, så hvorfor siger du det? Så siger han, jo, altså, du har engang fortalt mig, at der er mere end 20.000 mennesker, der arbejder i den der bank. Og altså, du er en gæv knægt, og dum er du heller ikke, og flittig er du også, men altså, regn, det kan du da slet ikke. Der må der være en, der har fortjent den forfremmelse mere, end du har. Hvorefter jeg siger, far, prøv lige efter her. Altså, jeg er rundt i 30, jeg er blevet gift, jeg har fået mit første barn. Skal vi ikke enes om, at din rolle som far i vores relation, det er ikke længere at slå mig i hovedet og holde mig nede? Så tog han simpelthen hans voluminøse krop og kastede den tilbage i bilsædet, så jeg blev nødt til at køre ind til kantstenen og holde stille. Og så kiggede han på mig sådan med rosenknopper og en smamme øjenæblen, bare ved at flyve ud af hovedet på ham. Og så sagde han, hold dig nede. Jeg skammer mig over, at halvdelen af din hjernebark minimum stammer fra mine spermatozoser. Og sagde jeg, nu må du styre dig. Så sagde han, hold dig nede. Jeg har aldrig nogensinde holdt dig nede. Men jeg har været streng i dit livets bue, hvor du er pilen. Og jo længere jeg trækker dig tilbage, jo længere kan du flyve, når jeg slipper. For mig var det en aha-oplevelse, som også har været en inspiration for den filosofi, jeg repræsenterer. Nemlig tanken om, at måske er den fineste måde at udvikle mennesker på, den fineste måde at elske mennesker på, ved den friktion, som ærligheden også giver, frem for den hende af vat, som hensynsfuldheden giver. Tusind tak. Held og lykke med livet, og jeg håber, vi ses derude. Morten Albæk, god festuge. Thank you.